Jamen så er vi jo i gang igen her med de her makreller. Og nu har de jo været saltet i nat, og de er blevet tørret. Og så skal de jo lige være klar der. Og så er jeg lige ved at hisse røgovnen op der. Og så skal de jo derind. Og ja, de skal nok lige have en times tid først, og så ned på lavere blusser, som er noget røg. Vi ses igen. Nu fik jeg vist mine op over vandet, der kan jeg bedre ryge med ind. Har du bare set, hvad det her nu? Nej, har jeg i hvert fald. Det er ikke 4. Jeg har en, der hopper af nu. Nej, du har et over. Ja. Jeg havde en anden, der hopper af. Den derovre er også tryk på. Nu hopper der en mere af. Jeg venter lidt på noget. Hvor mange ting kæmper igen? Det er nogen, der der. Det er ikke meget lang tid, inden det kommer over mig også. Og den har du vist af. Og 3. Så var der en herovre. Og den faldt af. Og du har stadigvæk en på den anden. Er vi jo oppe på en 90 grader, så skal den lige stå der. En big team, tror jeg. Så skal de over på, og så har jeg jo gjort klar her med lige sige, så det kan komme ind og ryge bagefter. Og i mellemtiden kan jeg jo lige sidde her og hygge mig med mit Barne Rustico, som jeg lavede i går, og lidt rosé. Og så, ja. Så er ventetiden ikke så lang. Ja. Nu ser det ud til, at det ryger ganske udmærket. Ja, det er fint. Vidste du nok? Det ser sgu dejligt ud. Ja. Nu prøver vi at se, hvordan de ser ud. Så, sådan. Så ser det ud. Det kan da kun blive godt. Ja. Vi kører lige en tur igennem skoven herude. Og inde på Stenalt Gods. Der skræpper nok her, man kan gemme sig under, hvis det er det, man skal. Stenalt ligger så. Men jeg ved ikke, om vi kan komme til at filme derinde over. Det kan da godt være, at vi lige kan få lidt af hovedbygningen derinde, men ellers fint. Ganske nydeligt sted herude. Meget natur. Mor City. Ja. Så
oplagt lige at tage camperen herud. Så kan vi jo lige suse ned til Mellerup. Og se på færgefarten. Og lige pludselig, før man aner det, så suser man jo lige ned til Randers Fjord. Det er jo rigtig fint vejr herude, der kan jeg se, hvad? De flager, gør vi. Fjordcenteret er åbent i dag. Og der er gang i kajakkerne, der er det ud til. Og fiskekutteren, den er gået fuldstændig på grund. Om der er plads hernede, eller hvordan det er, det må vi lige se. Det er jo godt nok sådan, at der både er blevet en parkering og alverdens forbud her, men der er jo ikke nogen, så fin lyst på havnen, de er på den anden side. Og der kommer det stolte skib Ragna jo. Og hvis man fortsætter den vej, så ender man jo lige pludselig i Randers. Ja, jamen, jeg kan ligefrem høre den brummer herinde. Ser den. Fin lille færgefart. Man skal tjekke sejlplanen. Vi har før, når vi kørte motorcykeltur, kommet for sent, så den sidste tur var sejlet. Så må man jo omkring Randers. Med ham, og han ikke lige er her, så hejser man jo flaget. Der kommer han. Like. Det er lidt hårdt at holde af med alle de ting, ikke også, Muller? Det er det bare. Jeg trænger lige til at komme hjemmefra, som sagt. Så jeg er nødt til at blive hjemme og passe mit arbejde i morgen, så må jeg jo se derefter, hvad der sker. Man skal leve i nuet. Fjordcenteret. Der er masser af parkeringsplads, hvis man har lyst til at gå en lille tur og se på det. Og hvis man går ud langs fjorden, der er et stykke derude selvfølgelig, så kommer man ud til Kanaløen. Men der kan man ikke komme over, hvis man ikke selv har en båd. Igennem Car City. Car, som de siger herude. Ja, sådan det. Ja, jeg vil også køre ned omkring Holbæk gård en tur. Ej, det er hyggeligt herude på de små veje. Mod Holbæk gård. Fine allé, de har. Og Randers Fjord i baghaven. Og en lidt slidt hest, der står der. Fine lille bondegård.
Ja, og den gamle vej derind. Der er jo vejen ind til Udby. Bare for at køre på nogle af de mindste. Ja, kom lige en Porsche imod. Hvor er det jo nede i Udby? Af hovedvejen. Så går der jo sådan set en vej dernede også, som ender helt nede i vand, hvor der egentlig er kønt, men ikke med den her. Den går ikke. Og en lille en derude kører bare en motorcykel. Vi suser lige til Udby Høj også. Og nu er vi afsted. Og den vej der ude over Ryderne, den tager vi heller ikke i den her. Og nærmer vi os jo Udby Høj favorit. Så lige pludselig, så er vi jo nede i fjorden igen. Hvor man skal ud og sejle, hvis man vil videre. Jeg synes, at de har ellers lavet en del autocamperpladser derinde. Men der holder der ikke rigtig nogen i dag. Og herude i Udby Høj kan man som end holde for 100 kroner i døgnet. Det kan man da i hvert fald sige, der er rimeligt her med forhjul. Faktisk ned i fjorden. Det er sgu da billigt. Har du tid, lille? Du er nødt til at snurre på i dag. Der er så mange herude. Ja. Det er ikke nemt at fange fisk mere. Der er nogen, der er ude og lufte maskincyklen. Visus. Dagsbillet 120 kroner. Så kan man måske sejle frem og tilbage hele dagen. Det er jo ganske fint her. Hvad? Og det er jo fint. Der er blevet sat sådan nogle orange nogen op her, så man kan kravle op, hvis man skulle være så fjord og falde i vandet. Det er flot vejr i dag. Blæser en frisk vind, men der er faktisk ret varmt. Jeg kommer ind og sådan set godt lige at sætte og spise en hummer eller et eller andet. Hvad står der? Ingen fiskeri står der der. Jamen dog. Det er simpelthen fredet fisken. Ja. Jeg kan i hvert fald høre om de overbådsriger, dem der bader. Faktisk også en stor hav, der kommer plads derovre, men der holder der. Men det tror jeg egentlig ikke, det gør. Men der er plads derovre også, hvis det skulle være. Kommer lige en motorbådshusen derude. Så også lægge sine 100 kroner ned i en kuvert. Eller hvis man har mobilpay. Ja. Det er en fornuftig pris. Det kan man ikke sige andet. Utroligt, der ikke holder flere her. En motorbåd forbi. På vej mod Randers. Kom lige med. Jeg kan også lige gå herud og kigge lidt. Ja. Og lige kan få en snus.
op ad en anden lille lygtepæl, eller hvad det er. Kom se. Upti. Helt op. Kom. Helt op. For helvede. Så kan du se alt, ikke også? Ja. Ja. Skal vi ind og have noget vand? Det vil nok være en god ting, ikke også? Suser vi jo lige omkring Estrup Lund. Claus og Annes bondegård. Ej, en større slags måske. Med egen kirke og kirkegård. Så vi har snakket lidt om, at hvis jeg skal ligge på en kirkegård, så tror jeg vil ligge herinde. Der er et fredeligt sted. Strø sin aske måske. Ja. Ikke? Det kan da godt gå. Jeg skal lov for Claus, han har været ude og klippe hækken. Han er altid i orden. Det er hans hobby. Vi er i Stor Sø. Vi er der sammen en dejlig sø midt i byen. Ja. Faktisk tænkte jeg alvorligt på at købe et hus herude engang. Den er lige om bagved faktisk. Så er der jo lavet spaghetti. Og så er jeg ved at lave en Pane Rustico her. Og så er jeg ved at tørre noget guanciale op der, som jeg skal bruge til at lave spaghetti carbonara. Ikke? Det bliver sgu da ret godt, ikke? Så skal det her lige en Pane Rustico her. Skal vi trækkes ud og finde, så reagerer, så den bliver jo den her, ikke også? Så bliver det jo fint. Jeg bruger fingeren lidt her. Få det ordentligt hiven ud, ikke? Få noget luft i det. Så. Det skal nok blive et dejligt brød ud af det. Det ligger helt fast. Ikke? Så har vi jo lige lidt af guanciale her, som ja, det skal vi lige have kanten skåret af her, så skal det over på panden og smeltes af, så vi er klar til at. Og så her på brættet her jo lige sådan med løs håndmål lidt af papadano og parmigiano op ost her. Og spaghettien har jo som sagt lavet, så ja, så skal det jo bare lige over i vand, og så skal det hele lige steges op. Så tror jeg sgu da egentlig, at det bliver til en fin ret her bagefter. Så. Guanciale her, det her. Det skal lige stå lidt mere. Det lige have pisket æggene. Lige have her på et stykker. Så de ligesom er klar. Det skal kun blive godt. Så skal vi lige have det der. Se en gang. Vi fik der. Der er lidt mere brag på der. Og så spaghettien, vi lige har lavet. Og det er over i. Det røg sgu lidt dernede. Det var da det uheldigt. Nå, man kan ikke vinde dem alle. Sådan. Ja, der er lige en snor. Sådan. Så, kog. Okay. Mere power på. Og der er vognen
den fine fedtkogte en guanciale her. Åh, sådan. Lige fedt. Det er ok. Nu er det. Nej. Så. Så det kan. Koge det lidt mere af her. Så er vi lige det her sammen. Wow. Så er den hjem. Og mit brød. Ja, lidt boblefint. Ja. Mixer lidt mere sammen her. Mixer sådan jeg gør. Ja, det kommer derover. Den skal lige være al dente sådan. Det er sådan. Det skal vi jo lige have. Ske her. Lidt mere varmt her, jeg tror der. Det gør sådan lidt. Så er det vist godt. Hjemme laves frisk spaghetti. Det skal ikke have den lige 4 minutter, så er den sgu hjemme. Ja. Vi har det her på. Så. Og så skal der virkelig meget smart varme på, fordi ellers så bliver det her jo til. Hvad hedder så noget på dansk, det ved jeg ikke. Smadrer det på en eller anden måde. Det er bare med at gå noget ved det. Så vi får det her cremede, vi gerne vil have i den her. Og så skal osten jo lige smelte ordentligt. Nu har jeg lige lidt spaghetti der. Det bliver garanteret fint, det her. Spaghetti carbonara. Se, det er ikke ganske tilforladeligt ud. Sådan. Hvad? Hun blev tilfreds med det. Det vil hun da. Jo. Så skal jeg lige serveres. Og så skal der jo lige lidt af det her guanciale her ovenpå. Og så skal det bare op på nogle tallerkener, ikke? Det skulle da kun gå ihjel. Ej, der er mini. Ja. Det var lidt orm. Ja. Ja. Kom. Ja. Går vi lidt herhen, ikke også? Ja. Det er da godt for en hund. Tror du ikke? Hvad med dig? Hvad mener du om det? Er du ved at spise lidt strandkål, eller hvad laver du? Der er en her.